Ja. Ja, men du må have en fortsat god fest. Ja, for hvad er det det? Hvad laver? Der er jo bare en rundt indenfor. Ja, hun er lige her. Ja, hun er lige her. Ja, okay, det skal hun. Okay, jeg vil lade. Kæresten er ved siden af. Jeg skal vildt for Oliver. Ja, han er kommet for sjov. Hvad er lige nu er? Andreas, hvad er du ikke hedder? Jeg hedder Jannik. Jeg har sagt det, knægt. Jeg hedder Jannik. Det kan du bare fingre i mellemkødet. Nej, jeg hedder Jannik. Og jeg fik bestemt lidt fingre i mellemkødet. Hvad så gør? Jeg kan ikke lide fingre i mellemkødet. Det går ondt. Det går ondt, at fingre i mellemkødet. Må jeg gøre det? Nej, det er ikke Jannik. Jeg er her, gør du. Jeg siger sovevær. Sovevær til Jannik. Det er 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 Jannik. Du ser så mærkelig, Cecilie. Og jeg knæk.